Jeg er på pinden i dag. Velkommen til mit strikunivers. Jeg hedder Annemette Kramer. På Insta hedder jeg Amkvakræer. Og her hedder jeg jo så altså Annemette Kramer. Og på pinden skal I søge på. Jeg filmer lige i dag, fordi jeg er blevet færdig med en trøje til min datter, og den skal hun have i morgen. Så jeg tænkte, nu er det lige med at få optaget, inden at den ryger ud af huset. Og så skal jeg nok tage nogle billeder af hende. Hun er jo simpelthen så sød i de ting, jeg strikker. Så det er dejligt. Så jeg vil egentlig starte med at fortælle om den. Jeg skal også nok fortælle om, hvad jeg har på, men det tager nemlig lidt længere tid, fordi der har været ændringer og så videre, som I jo nok kender til. Paula Genser hedder den. Hænger her. Og jeg er blevet vældig tilfreds. Den har de der små finesser med, at der er strikket en dobbelt perlestrik. Og når jeg siger dobbelt perlestrik, så er det ikke fordi jeg ved, at det hedder sådan. Men det er altså en ret en vrang, 2 pinde, og så skifter man. Hvor en almindelig perlestrik er bare 1 pinde hver. Her er det 2 pinde hver, og det har fungeret så fint. Og det fine er så også, den ligger hernede i ærmet, et langt stykke op. Og også nede i kanten af forbagstykke. Så det vil sige, der er jo ikke som sådan en rib til at... Altså man starter bare på det. Jeg synes simpelthen, det ser skide godt ud. Og nu her, hvor den er blevet vasket, så er det bare så fint. Den er strikket i garn fra Hillesvåg. Det, der hedder Sol, det er en lammeuld. Og jeg har købt det ude på Nordisk Garn. Dejligt sted. Ude ved Ry. Himmelbjerget. Ja, men altså, der er jo egentlig ikke så meget at sige mere om den andet, at jo, det er der jo så, fordi den er strikket nedefra op, da det er et gammelt mønster. Jeg tror, det er fra 16. Og det var dengang, vi alle sammen strikkede nedefra op. Så det kan jeg jo sagtens. Altså, der er fordele og ulemper ved alt. Sådan er det jo som regel. Fordelen ved at strikke nedefra op, synes jeg, at det er meget rart at sidde med. Man kan, hvis man sådan lige synes, man skal starte op og være sikker på, hvordan er det nu lige det går, så kan man egentlig starte med at strikke et ærme. Så kan man sådan lige fornemme, er det okay, og hvis så ikke det er, ja, så er det sådan set bare en lille strikkeprøve. Og så når man strikker det ene ærme, så kan man jo strikke ulden, og så kan man strikke det andet ærme. Og så føles det ikke så træls at strikke ærmer. Og når man så kommer herop og skal samle det, så er det i hvert fald på den her og på mange trøjer, at det begynder at blive spændende. Så sådan rent psykologisk i strik, så kan jeg jo godt mærke, at jeg holder meget af at strikke op fra og ned. Det der med, at man siger, at man kan prøve tingene og alt det her, ikke? Men jeg vil så også sige, at jeg synes godt nok, der er blevet meget, inklusive mig selv, med den der med, nu mangler jeg kun 2 ærmer og bullen. Og det er bare rugbrødsstrik. Og sådan synes jeg ikke, jeg har det, når jeg strikker nedefra op, fordi det er altid dejligt og spændende at starte på et nyt strikketøj med noget nyt garn, og man skal lige sådan finde ud af det hele, og inden man får set sig om, så er man kommet herop eller har strikket et ærme. Og når så man kommer til det punkt, hvor man siger, nu vil jeg egentlig gerne snart til at have den færdig, jeg glæder mig til at få den færdig, og så skal man til alt det spændende, og så går det vildt hurtigt, ikke? Så ja, for og imod. Den her har jeg lavet lidt ændringer på, og det er ud fra, at man skulle tage masker af. Altså man skulle lukke af midt for, og tage lidt masker af, og lukke af. Og så bagefter skulle man jo så samle de her masker op igen, og strikke halskant. Punkt 1, så er jeg bare aldrig ret god til det der med at tage masker af, lukke af for masker og samle op igen. Jeg synes tit, at jeg ikke kan få det så pænt, der hvor man ligesom, her skulle der være lukket. Nu kan jeg ikke lige huske, nu siger jeg 16 masker. Jeg kan ikke huske her midt for, og så skulle der lukkes af for 2, 2 og 1. Og jeg synes tit, der i mellemrummene, der kan der blive noget, der ikke ser så pænt ud. Og jeg ved godt, der findes måder at gøre det pænt på. Men det jeg tænkte, det var, jamen jeg kan jo egentlig bare
lave forhøjet nakke, altså med vendepinde, ligesom vi jo gør nu om dagen, når vi strikker opfra. Så det er faktisk det, jeg har gjort. Og altså, ja, nu må jeg se, hvordan den sidder. Det er jo først, når jeg får den på sig, jeg kan se, hvordan den sidder. Der, hvor fordelen så ved at strikke nedefra op, hvis nu vi lige skal slå et slag for det. Også for at sige, at alle de gode opskrifter, der ligger der strikket nedefra op, kan sagtens strikkes. Nå, men det er jo, at hvis nu så Sara siger, at jeg vil egentlig gerne lige have haft den lidt længere ned, eller, så er det jo enormt nemt at åbne den og trævle op. Ja. Det var sådan lige for at slå et slag for, at der er altså ikke noget forgjort i at strikke nedefra op. Og det jeg gjorde for at prøve den på hende, det var, at da jeg var i gang med mit andet ærme, jeg havde sat det her det sad jo på pind, så satte jeg det her ærme på, sat på, ja, I ved, den der, præcis slet ikke kabel. Jeg satte det på et kabel, og så kunne jeg jo fint trække trøjen ned over hende og ned i ærmet, og så kunne vi måle, hvordan ærmet sad og hen over brystet, og så kunne jeg fint måle op, jamen hvad så, kommer det så til at passe? Det synes jeg faktisk gik fint, og det er også bare lige at vende hjernen, men jeg ved jo godt, det er fordi jeg har strikket nedefra op mest i mit liv, så jeg ved også, hvordan man kan gøre. Det eneste minus, sådan rigtig minus, hvis jeg skal sige det, og det er jo det der med, at man skal montere nede under ærmet bagefter med, altså der tager man jo af, eller man lukker af. Og der ved jeg, man kan jo egentlig bare sætte de der masker på kabel, og så strikke dem sammen bagefter. Det er jeg egentlig ikke så god ud i. Så jeg syr det sammen, og jeg ved ikke, om det er blevet pænt, med hvad det sidder inde under ærmet. Så det går. det går. Den skal hun have i morgen, og jeg glæder mig rigtig meget til at give hende den. Den er selvfølgelig blevet vasket, og den er bare blevet så lækker blød. Altså, blød på den kras måde, men jeg har jo fundet ud af, at der er forskel på, om ting er sådan lidt strid og umiddelbart føles krassen, og så på, om det stikker. Og det gør den her i hvert fald ikke. Altså, den er så god. Den er jeg sikker på, hun bliver rigtig glad for. Hun har jo ønsket sig en i neutral farve. Fordi hun jo går i meget farvet spraglet tøj, og så sådan over en kjole nederdel, når hun lige skal ud her i foråret. Ja, dejligt. Ja, jeg havde sådan set, jeg købte jo selvfølgelig garnet. Jeg købte jo garnet efter opskrift, kan man sige. Og jeg har faktisk et helt nøgle tilbage, og så også den her tut. Og da jeg strikkede efterår nummer 2, havde jeg også rigtig meget garn tilbage. Så altså, ja, jeg vil jo aldrig ture og købe mindre garn, end opskriften siger, men jeg vil da så sige, jeg synes godt nok, det er mig, der har tilbage af en beregnet opskrift. Og jeg har strikket, altså fuldkommen efter størrelse. Jeg tror, det er small, jeg har strikket. Og så er vi jo der. Igen, så noget med gamle dage og mig, det ved jeg jo godt, jeg har meget med. At der gik man jo ned med det her nøgle igen og sagde, det her, det får jeg ikke brugt. Jeg vil gerne have det byttet til noget andet, det jeg lige skal i gang med i næste gang. Men nu synes jeg meget, det er den der med, det beholder jeg, og så bliver det en slags rest. Og så får vi rigtig mange store rester, og hvad skal vi med det? Og så får vi lavet rigtig mange stribede trøjer og mønstre, det er også spændende. Men jeg kan også se ideen i, jeg har faktisk lidt tænkt på at prøve at gøre det, at skrive til Nordisk Garn og oplyse dem farvekoden og spørge, er det okay, at jeg kommer ud med den, og jeg finder noget andet garn. Fordi der, hvor fordelen er med det for garnbutikken, det er jo, så får de jo et ekstra køb. Så ja, det var det. Jeps, det kommer lige herover også. Den blev færdig. Og så kommer vi til det, jeg også har fået færdigt siden sidst. Det er jo min Busan-trøje, Busan-sweater. Ja, jeg har noget lys, der kommer ind her fra højre side. Det har jeg egentlig bare sagt, at det er okay. Det er så dejligt, solen skinner i øjeblikket i de her dage. Så det accepterer vi. Herom bagved er den ikke noget specielt. Bare med.
Den har været smadret dejlig at strikke. Det gik bare derudad, og jeg valgte jo et andet garn, end det opskriften siger. Det gjorde punkt 1, at der ikke er mohair i, det mener jeg, der er i den oprindelige. Det er jeg jo svært tilfreds med. Jeg kan godt lide, når det fnuller lidt, men jeg kan ikke lide, at alt skal fnuller. Og have sådan, ja, det duscher meget ned, når man har de der lodne overflader. Det her er jo det garn, som jeg desværre har opdaget for sent. Jeg ved godt, mange har reklameret for det. Det er den der Rosarius. Hedder den Rosarius 4? Jeg kan ikke huske det. Det er også lige meget. Som jeg købte ved By Killerik, og jeg var jo så heldig at få den på et vældig godt tilbud, fordi hun jo sælger den ud, og ikke vil føre den mere. Der kom jeg lige en postgang for sent, for det ville jeg godt have købt meget mere af og bruge som et garn, jeg kunne have liggende i reolen. Too late, fordi de farver, hun har tilbage, det er ikke lige sådan mit temperament. Det jeg kan sige om, hvordan jeg har gjort, jeg har selvfølgelig fulgt opskriften fuldkommen. Og så har jeg strikket med 2 tråde. Og det gav jo i starten, jeg tænkte, hold da op, det bliver et tungt stykke strik, og det bliver sådan stift, eller hvad skal jeg sige. Og hvordan det går, og så videre. Jeg optog også en video. Skål. Jeg skal lige have lidt vand til halsen. Jeg var ved at gå død i den, da jeg var her på sidste ærme. Fordi jeg troede slet ikke på den. Jeg troede slet ikke på, at jeg ville kunne komme til at bruge den. Men selvfølgelig gjorde jeg den færdig. Og den har nærmest hængt på mig siden. Jeg fik den vasket og fik selvfølgelig målt op, hvordan den skulle sidde. Og altså, halsen sad meget til lige, da jeg var færdig. Det gjorde mig egentlig ikke noget, men det er langt pænere, at den nu lige sådan har sluppet halsen. Jeg har jo lige lidt det der kalkunhals, så det behøver altså ikke at sidde sådan der. Der er jo et meget dybt raglan, en dyb raglan i, og så nogle vige ærmer. Og jeg ved ikke, om det stadigvæk er moderne, men der er der mange trøjer, der har det. Og det har jeg slet ikke gjort i, men jeg befinder mig så godt med det. Og derved med vil jeg ikke sagt, at det jeg skal have hele tiden, det er sådan lidt afhængigt af, hvad mønstret siger, og hvad jeg er til. Bor den her ned igennem midten, synes jeg er fantastisk flot. Og det er jo en anderledes snoning end de der sådan, traditionelle kabelstrikninger og snoninger, vi kender. Det har været sjovt at lave, og jeg kan da også mærke, at nu hvor jeg har lært den her teknik, er jeg blevet voldsomt inspireret til at bruge den andre steder. Det er jo det skønne ved at lære nye teknikker og nye mønstre, og så være sådan en som mig, som bedst kan, eller ikke bedst, men rigtig godt kan lide selv at lave modeller og mønstre. Når jeg så lærer noget nyt, så kan jeg jo bare, så kan jeg tænke den vej med noget nyt. Det eneste, jeg har ændret i den her, og det er det der evindelige problem, jeg har altid, fordi jeg skal have rimelig meget rum heroppe, og den her er så med meget rum, altså i det hele taget. Så da jeg så kom nedad og prøvede den, så tænkte jeg, at det her, det bliver simpelthen, den kommer til at stå herude. Og det ved jeg godt, altså kan være fint nok, men når jeg har det brystparti, jeg har, altså hvis man ikke har det, så falder de jo bare pænt ned, men mit, det kommer jo til at stå herude-agtigt. Det er jeg ikke så interesseret i. Så jeg lavede, hvordan skal jeg nu gøre det, for at I bedre kan se det her? Jeg lavede lige lidt indtagninger her. Se her. Og det gjorde jeg med den der teknik, som jeg mener, man bruger det, når man strikker V-hals. Man tager 2 masker ind på én gang, sådan så de går indad. Det tænkte jeg, vil jeg lige prøve, fordi nu ved jeg godt, at den ikke skulle gå hele vejen, men det ligner sådan lidt en søm. Så hvis man sådan kommer hurtigt forbi, så tænker man, altså nu går man måske sådan, så tænker man måske mere den ligesom sådan en sidesøm. Det synes jeg egentlig var pænt, for jeg godt nogle gange synes det der med, at man laver sådan en... Nu har jeg i hvert fald prøvet det. I må gerne kommentere, hvis I synes, det er okay. I hvert fald så er jeg egentlig tilfreds nok. Jeg tror bare, næste gang, hvis jeg skal gøre det, så kunne jeg finde på og lidt længere mellemrum, og så lade den gå helt ned til ribben, så der ikke kommer det slip her. Men nu er det jo første gang, jeg prøvede. I hvert fald er jeg meget begejstret.
glad for den. Den er så lækker. Og det jeg vil sige med det her garn, der er mange, der har snakket om, at det sådan fnuller lidt, kommer med nogle totter. Det gjorde den her altså. Det gjorde de her nøgler altså ikke. Der kom lidt ind imellem, men det var bare sådan nogle små fnuller. Lige faktisk små vatfnuller, jeg bare lige hurtigt kunne trække af, så det gjorde jeg. Og ja, jeg har gået i den rigtig meget, så det var ikke fordi den puler ret meget. Her kunne jeg lige se, der var en, så piller jeg den af. Ellers vil jeg da bare sige, at jeg har jo sådan en fine en her, hvor man kan skifte det her stykke hernede til at både at være til meget fin garn og mere groft. Og så er der også den her, som jeg mere bruger til overtøj. Men den her, bare lige sådan køre ned over. Altså som sagt, så synes jeg ikke, den trænger meget. Men altså, når vi går i vores lækre uldtrøjer, så kommer der jo altid lidt. Der var lidt her. Se. Ja. Det var da lige sådan en lille reklameindslag for sådan en her. Den kan sikkert købes mange steder. Jeg vil ikke gøre reklame for butikker og produkter, jeg ikke bliver betalt af. Så nu har jeg bare gjort sådan her. Ja. Hvad har jeg egentlig mere på i dag? Jeg har mine hyggebukser på. Og det er svært at vise bukser. Sådan set lige ud, og så kommer de ellers. Skal jeg prøve at lange benet op her? Det kunne jeg jo godt gøre. Får jeg lige en balle her. Meget lækkert. Meget, meget lækkert. Og det andet ben, de er ikke ens i benene. Men jeg har lavet sådan, at stribeforløbet virker harmonisk, når man står samlet med benene. I hvert fald så ej, jeg kan jo ikke gøre det ordentligt. Men dem strikkede jeg for et år siden. Jeg kan ikke huske, om det sådan var der, vi strikkede mange bukser også. Men der var jeg i hvert fald lige på, fordi det var... hedder hun Freja Snit? Det tror jeg faktisk ikke, hun gør. Ja. Det er nogle bukser, hun har lavet, som jeg så har strikket. Og jeg blev sådan meget inspireret af et par, hun har lavet, så det er simpelthen dem, jeg har lavet mig inspirere af. Og hvis hun hedder noget andet, måske skal jeg lige gå ind, fordi det er også bare så træls at sidde her og reklamere for en eller noget, som er noget helt andet. Så jeg kunne faktisk lige hurtigt finde, hvad hun hedder, fordi hun skal også have lov til at have den reklame, fordi hun også er en af dem, der har været meget på med alt det her med, at vi skal købe opskrifter. Det har godt nok gjort mig lidt træt, den kampagne, det må jeg sige, fordi jeg tror, at alle os, der virkelig går op i strik og så videre, vi køber vores opskrifter. Og ja, hvem er det, man vil ramme, når man laver sådan en kampagne? Det er jo dem, der ikke gør det. Og det er dem, der sidder i de der grupper, som de har omtalt, som jeg ikke anede eksisterede. Jeg tror ikke, man rammer dem. Jeg er ked af at sige det, for jeg tror helt sikkert, de ved, hvad de gør. Og det bliver, nu siger jeg det lige ud, jeg synes, det blev trættende. Det blev for meget. Jeg håber, at kampagnen er slut. Jeg har ikke blandet mig så meget. Jeg har i det hele taget ikke blandet mig på åben. Jeg har skrevet lidt til et par stykker af dem også. Og kommenteret, fordi man skal passe på. Jeg ved godt, de skal leve af det. Men man kan ikke leve af at sælge opskrifter, medmindre man har et navn på verdensplan. Det tager lang tid. Jeps, så er det lige sagt. Og så skal jeg se, fordi... Jeg mener altså, at jeg fik skrevet, dengang jeg strikkede dem. Hvad? Freja Snit hedder hun. Det er sådan, det er. Det er sådan, det er, ja. Ja, Freja Snit, og bukserne hedder Frida Pants. Jeps. Det var sådan, det var. Her kan I faktisk lige se, dengang jeg var færdig med dem. Sådan ser stribeforløbet ud.
Det er da sjovt, jeg ikke kan få det gjort. Ja, stop. Så stopper vi. Så er der vist ikke mere hent der. Dem har jeg på i dag. Dem har jeg haft på de sidste par dage. Det er vidunderligt at gå i dem herhjemme, og skal man lige ud i haven og hente en gren, fordi de der grene, der står derude lige i knop nu, få dem ind og i vaser, så begynder de at springe ud. Jeg har nogle æblegrene derinde, der lige springer ud med bitte små grønne blade nu. Det er så fint. Det er et godt lille råd. De står inde i stuen. Jeg kunne ikke have dem her på skærmen, ellers så ville jeg have haft det. Ja, det var bukser. Og jeg har faktisk ikke så god, eller jeg er ikke så god til det med at sige, at jeg skal strikke et par mere, fordi når jeg har strikket en ting og været igennem den kreative proces, det har været med farver og så videre, så er jeg done. Så skal der nogle gange gå lang tid, før jeg laver noget igen. Og jeg vil også sige, at hvis ikke jeg har brug for et par mere, så skal der være mere, hvis jeg her på et eller andet tidspunkt har en masse rester, hvor jeg siger, ej, det kunne blive til et par sjove bukser, som så skulle gøres anderledes. Fordi nu har jeg jo fulgt med i jer, der har strikket bukser den sidste tid, og jo er meget forskellige. Jeg synes, de er fede alle sammen, på hver sin måde. Ina, som er bare hip-hop-pop fede, og Trillemor, er det ikke sådan, hun hedder? Som er bare så lækre, og jeg ville ønske, at jeg kunne tage mig sammen til at strikke sådan nogle lækre, nogle som hun har lavet, fordi de er jo i fin, altså tynd garn og så videre. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg kommer til, og egentlig så ved jeg jo fra dengang, jeg strikkede mine egne bukser, det er jo ikke ret meget anderledes end at strikke en sweater. Også fordi jeg er jo kortbenet, så det går jo ikke ret lang tid. Vi får se. Jeg strikker ikke bare for at strikke, jeg strikker også fordi jeg gerne vil bruge det. Jeg har lige været igennem en oprydning af strik, fordi jeg vil også gerne glæde andre med mit strik. Der sidder nogen rundt i verden, som måske både trænger til noget varme, men også trænger til at kan have en smart hjemmestrikket trøje på. Så dem jeg kan se, jeg har fået strikket en lidt forkert model, kan se, dem får jeg ikke rigtig brugt mere, eller kan se, altså moden forandrer sig jo. Altså prøv at se her, jeg sidder med farver omkring mig, og jeg har jo altid brugt mange farver, men jeg har da bestemt også haft min periode, hvor jeg ikke brugt så mange farver. Mere douchefarver, mere naturfarver, fordi det var på mode. Og når man går ind i en garnbutik og ser det, der dominerer, så er det jo det, man bliver påvirket af, og man kan se det ude i verden og så videre. Så er det, man bliver påvirket af, så er det, man laver. Så da jeg strikkede trøjer for, nu ser jeg 3 år siden, der var det i der var det faktisk sådan mere beige, brun, grøn-agtigt, og sådan nogle trøjer der, dem kan jeg slet ikke med mere. Og jeg kan også se på billeder, og nu her, hvor jeg optager sådan noget, at jeg er langt mere tjekket, og får meget mere energi i at være i farver. Hvor der jo virkelig er nogen, der bare klæder naturfarverne, de beige, de der tonede, blide toner, rigtig godt. Det er noget med vores tænger at gøre, vores øjenfarve, alt muligt, og hårfarve og så videre. Og hvem ved, den dag jeg er helt gråhåret, de begynder jo, altså, nej, der er rigtig mange grå hår, men som udgangspunkt, så ser jeg jo stadigvæk mørkhåret ud, og når jeg så putter lidt mørk på øjnene, mine vipper, de er helt blege, så fremstår jeg jo mørkhåret. Men jeg er spændt på den dag, jeg er helt gråhåret, om det så vil ændre sig i mit farvevalg, eller hvad der klæder mig. Jeps, vi skal videre. Vi skal videre til det, jeg sidder og strikker på. Og det er et garn, som jeg købte på tilbud og ved Kamerus. Jeg har gjort reklame for den, eller jeg har vist før. Jaco, som går ud, som jeg fik rigtig billigt, som fandtes i den her lilla, som jeg synes er voldsomt skøn. Det er også et garn, jeg egentlig, da jeg sådan fandt ud af det rigtigt, ikke er så begejstret for, fordi det er superwash behandlet. Og det har jeg snakket om, så det vil jeg ikke snakke om mere. Men jeg købte det faktisk til, at jeg skulle strikke den her i det. Det forandrede sig, da jeg så det her orange garn oppe i Bajkillerik.
Og grunden til, at det gjorde det, det er fordi opskriften, Busan-opskriften, er strikket i orange, og det faldt jeg helt vildt for. Så da jeg så kunne få den her orange, så var det det, jeg gik med. Og det er jeg glad for i dag, fordi den her, den er meget mere sådan, den sidder bare. Og jeg tror, at det her garn, som er superwash, og som er noget tyndere også, det er en fingering, som jeg også holder sammen. Ja. Nu var det så, at det var meningen, det sagde jeg sidste gang jeg filmede, at jeg ville strikke en cardigan af det her. Men så har jeg sådan gået og tænkt, hvad er det egentlig med mig og cardigans? Jeg synes, der er rigtig mange flotte cardigans. Jeg får sådan lyst til at... Sådan en skal jeg strikke, og jeg strikkede en... Ja, jeg strikkede så faktisk en i orange sidste år. Det er sådan lidt uheldigt, at jeg nu har 2 orange trøjer. Fordi det er jo trods alt en markerende farve. Jeg har prøvet at sætte den orange cardigan til salg uden held. Og ved I hvad, det er også okay. Jeg synes, det er svært det der med at sælge vores hjemmestrik. Jeg tror, det er rigtig godt, hvis man har et sted, man kan have det hængende. Altså nu tænker jeg, hvis nu man havde en arbejdsplads med et pauserum, og de sådan kunne hænge, og folk bare kan gå hen og kigge på dem og mærke dem og prøve dem. Det der med at sælge på nettet, så skal man være heldig. Jeg så lige en sidste år, bare sådan, whoops, på nettet. Men jeg tror også, den var sådan lige lidt trendy. Det var en af de der restetrøjer, hvor farverne glider over hinanden. Det, jeg tror, der gik 2 dage, så var den væk. Og så tænkte jeg dengang med den der orange cardigan, så tænkte jeg, jamen altså, farven er jo kommet igen, og det er jo de her pangfarver, der er rundt omkring, så det kan godt være, at den kunne ryge sådan. Også, det gør den ikke. Men det kan være, at jeg sætter den selv igen på, når vi kommer til foråret, og folk bliver lidt mere modige med farver. Så det bliver altså ikke til en cardigan, den her. Fordi det, der sker, når jeg tager cardigans på, har jeg jo lagt mærke til, det er alt det der knapperi. Det gider jeg ikke. Og jeg er ikke typen, hvor jeg lader den stå op. Ja. Så min cardigans, de er faktisk altid knappet, og så tager jeg dem af som en trøje. Så giver det jo faktisk ikke nogen mening at lave en cardigan, fordi jo, så skal det være, fordi man synes, der er en flot bord ned foran og nogle flotte knapper og sådan noget. Men nu for eksempel den her har jo en fantastisk flot bord ned igennem. Så jeg tror, jeg er kommet dertil, at jeg tænker, at sådan noget mønsterstrik, et eller andet, måske i virkeligheden er det, jeg lige skal gøre i en periode. Og så kan jeg se, jeg tror, jeg har 3 cardigans, som er meget forskellige, som passer til meget forskellige ting. Og den, jeg bruger mest sådan i det, ja, det er sådan en sort børstet alpaca, jeg har lavet sådan i sådan lidt, ja, sådan noget ærmeagtigt, som jeg bruger over kjoler. Og den er fin, og det har jeg det godt med. Ja, hvad skal jeg så strikke med det her? Der skal jeg strikke en trøje fra Filcolana, der hedder Veneer. Sådan udtaler jeg det. Jeg er blevet svært, inspireret af Kokholmsk. Hun er gået i gang med den, og jeg synes, det er et flot design. Og nu tænker jeg, at jeg prøver det passe lige med strikkefastheden med det her garn. Så nu gør jeg det, og jeg har et billede af den her. Se, den har jo det der flotte... Har en flot hals, den har det der flotte indtagning. Nej, det er udtagning. Jeg har lige strikket nedefra og op, så tænker jeg indtagning, men det er altså udtagning, jeg strikker jo op fra. Og det har den også på ryggen. Det går nok lidt taget på sådan en mærkelig måde med et vindue, der spejler. Men den ligger også på ryggen. Og smalle ærmer. Og det vil jeg holde fast i. Altså jeg vil strikke, altså det kan godt være, at jeg tager endnu mere ind. Jeg vil have, at det skal være sådan en shirt, der sidder til. Den er jeg gået i gang med. Og der lå så en udfordring, som fruen her aldrig har taget op. Og det har jeg gjort, og det gjorde jeg i går. Og jeg er så stolt, og jeg er så tilfreds, og nu vil jeg ikke gøre andet i et stykke tid.
der skulle slås op med italiensk opslagning. Og jeg har godt nok altid syntes, at det lød enormt bøvlet, og noget med en støttegarn, jeg ved ikke rigtig, hvad det var for noget. Og så har jeg bare altid haft sådan noget med, altså for eksempel her, ikke? Hvorfor skulle jeg bruge den tid og bøvl? Fordi at der er jo ikke nogen, der kommer hen og siger, ej, har du lavet italiensk opslagning? Men det er jo mig selv. Det skal jeg jo hele tiden huske. Det er jo min egen tilfredshed. Men jeg faktisk, altså sådan, nu den her, stod der heller ikke italiensk opslagning, så gør jeg jo bare. Men da jeg startede på opskriften i går, så synes jeg godt nok, det lyder kompliceret. Jeg tænkte, jeg magter det ikke. Jeg magter det simpelthen ikke. Det er jo også noget med, som jo ved, jer der følger mig, at min hjerne, mig selv, jeg er stressramt. Og det går faktisk ikke så godt. Det går tilbage. Det kan være, at jeg kommer ind på det senere, og ellers så gør jeg ikke. Men det der stress, det kan gå op og ned, og det kommer ind på, hvad for nogle påvirkninger vi bliver udsat for. Og jeg har lige været udsat for nogle påvirkninger med alt det der system, jeg skal igennem. Så det mest groteske er, nu fortæller jeg det alligevel, det mest groteske er, og sådan var det jo også på mit arbejde, at når man bliver stresssygemeldt, så kommer man i et system, som man skal stille op til hele tiden. Stå til ansvar for, stå til regnskab for, tænker jeg. Det stresser helt sindssygt. Og min læge, altså da jeg blev sygemeldt, var tosset. Altså, nej, det siger jeg, hun var, for jeg kender hende. Hun var forarvet over, at man ikke kunne lade mig få fred. At jeg blev mere syg af at være sygemeldt, fordi at de havde det der system i Aarhus Kommune. Som I så ved, så endte det ud i en fyring, og det tror jeg er det rigtige. Men jeg kan jo ikke vide, hvordan det havde været, hvis ikke de havde jagtet mig og presset mig. Hvis de havde givet mig ro og fred i 3 måneder, og jeg kunne have gået til de der behandlinger, jeg har gået til, så kan det sgu da godt være, at jeg meget hurtigere var kommet igen og havde sagt, jo, så vil jeg faktisk gerne tilbage stille og roligt på min gamle arbejdsplads og se, om det er noget, stadigvæk om jeg kan klare. Men lad det være der. Det er jo sådan nogle eftertanker, som vi ikke altid kan bruge til så meget. Nu er jeg jo så røget over på det, der hedder ressourceforløb med jobafklaring, og det er jo inden for min egen kommune, Favrskov Kommune, hvor jeg bor. Og jeg får nogle rigtig gode tilbud igennem vores sundhedscenter. Det er simpelthen godt. Jeg tror som at det er de fleste steder, må ikke. Jeg får i hvert fald en masse gode tilbud, og nu er jeg jo så i det system, hvor man også skal stå til regnskab for alt, hvad man gør, og oplyse og fortælle om sygdom, og og lægen skal indstille, og jeg ved ikke hvad, der er godt nok meget. Og her efter nytår, hvor min opsigelse kom endelig, jeg havde jo et halvt års opsigelse, og det udløb jo så til 1. januar, og jeg så blev bistandsklient. Nej, jeg ved det ikke. Det hed det i gamle dage. Det er jo på ressourceforløb. Så røg jeg fuldstændig ned. Jeg dykkede lige helt vildt, fordi nu bliver der krævet helt vildt meget af mig igen med CV og job, og ja, jeg skal komme efter jer. Så min stress, den blev lige provokeret sådan her, sådan, som i fuldstændig. Og det er noget med de der stressreceptorer, som man kalder dem, de sidder bare sådan her. Så jeg tog for eksempel i en strikkecafé en formiddag. Jeg var der i en time, så begyndte jeg at kunne mærke, at jeg blev træt. Efter 1,5 time, der fik jeg simpelthen sådan et totalt tuf ind her, og så sad det hele vejen ned her, som sådan en tung, nu siger jeg byrde, træthed, som forplantede sig ned i hele kroppen. Og jeg måtte gå, og jeg sad bare ude i min bil og tænkte, at det er overhovedet forsvarligt at køre hjem i den her tilstand, men jeg kom jo hjem. Og den træthed forfulgte mig simpelthen i mere end en uge, sådan. Ja, jeg har været forfulgt af ekstremt meget træthed her, og af dyb frustration over, hvad jeg skal nu. Og de vil bare have mig ud i noget jobafklaring, og det er simpelthen nok også fint. Men jeg synes bare, at det er svært. Det er igen svært med det her system. Så, men det korte og lange er, at jeg var til et møde i tirsdags i det, der hedder rehabiliteringsteamet, hvor der sidder Gud ved hvor mange. Jeg havde min skønne datter Sara med, som jo bare er god til sådan noget der. Og alt gik godt.
Og jeg er i gang med nu at skal finde en praktikplads. Så må vi se, hvor det ender. Jeg er egentlig meget spændt på det. Jeg er også meget fortrøstningsfuld, fordi jeg er nødt til at skulle ud og prøves af nu. Og jeg håber stadigvæk på, og det er også det, min jobkonsulent hjælper mig med, vil hjælpe mig til, at jeg skal få arbejde et eller andet med noget garn, noget tekstil, noget kreativt, whatever. Vi må se, hvad der er herude i det her område. Ja, men jeg kom fra den her, og jeg kom fra italiensk opslagning. Og som sagt, så synes jeg, det er meget bøvlet. Jeg tænker, det kan jeg ikke. Jeg må simpelthen ind på YouTube og se, hvad der findes for. Jeg kan i hvert fald ikke læse mig til det, som det stod i opskriften. Og nu har jeg en fejl med en vrangmask her. Nå, så er den løst. Jeg strikker jo vrang. Eller jeg strikker jo, hvad hedder det? Ribkant. Jeg tror, jeg løste det. Eller hvad? Det der med at snakke, imens man laver noget. Kan man det? Jeg synes, det ser forkert ud, men jeg går videre. Så må jeg rette den bagefter, hvis det ser sådan tosset ud. Ja, tror jeg rigtigt nok. Så fandt jeg Kimi. Altså navne for pokker. Jamen, I ved, hvem hun er. Ja, der kan strikke, har sikkert også fulgt hende. Eller søger på hende. Og hun laver da italiensk opslagning uden hjælpetråd og sådan noget, så det har jeg jo bare gjort. Og hvor er det bare fint. Jeg har jo aldrig rigtig fattet, hvad det gik ud på, men at det er den der runde kant. Ej, hvor jeg synes bare, det er smukt. Jeg er glad for den. Og den skal jo netop, altså den der hals skal jo gå op her. Og stå her, ikke? Sådan der, tænker jeg. Jeg tror, det bliver godt. Ja. Det resulterede sig så i, at jeg strikker en hat til min kære mand. Ja, jeg startede lige her forleden dag. Jeg skal jo altid have noget ligesom alle andre, når jeg er på tur. Og nu skulle jeg jo til de møder, eller jeg skulle til møde, og jeg skulle noget andet. Og han, altså, det var meningen, jeg ville have strikket en hue, der passede til hans halsterklæde i julegave, men det nåede jeg ikke. Og så startede jeg på det her. Lige starten af en hue. Da jeg så begyndte på det der i går, så tænkte jeg, at jeg er nærmest nødt til at pille det her op, og så starte op med italiensk opslagning. Og så viser det sig også, efter jeg lige har strikket et par omgange mere. Jeg synes faktisk, det her det bliver for tykt. Jeg ved godt, man kan strikke en hue så tyk, men jeg synes sådan til ham. Og ja, jeg tror, jeg skal lige prøve en. Jeg har noget andet garn, jeg måske kunne bruge i stedet for. Det skal jeg lige prøve at se på. Så den her, den er i gang, men måske er den snart trævlet op. Og så skal den slås op med italiensk opslagning. Det jeg så vil sige til det der italienske noget, det er jo så, at jeg kunne forestille mig, at hvis jeg læser opskriften, så skal der sikkert også lukkes af på italiensk. Og det må jeg indrømme. Det magter jeg simpelthen ikke. Og det kan godt være, at jeg bare skal bevæge mig ud. Jeg har gjort det på et par af de små trøjer, da børnene var helt små, fordi at, for at det bare gik nemt. De er jo så, store det ene og store det andet og små det tredje. Så der gjorde jeg det, og det gik jo fint med de der små ærmer og halskanter. Nå ja, da børnene lige kom til, altså når jeg siger børn, så er det jo mine børnebørn, der strikkede jeg stadigvæk trøjerne nedefra. Og det var ud fra, at til de der kære små børnebørn, der har jeg jo lavet meget med figurstrikning. Altså så var det en elefant, og så var det fisk, og så var det ender og snegle og sådan noget. Og jeg synes bare, det var sjovere. Det synes jeg stadigvæk. Så det er sjovere at strikke mønster, så man kan sidde og kigge på, nu kom elefantbenet, nu kommer den smag, nu kommer halen og så videre. I stedet for at det er på hovedet, og man skal tænke, hvad er det der nu? Nå, det var øret, når kommer det den vej og sådan noget. Altså, jeg ved godt, at jeg bare kan sidde og kigge på mit mønster, og så bare følge. Men så bliver det også bare så, nu skal der bare ske det, nu skal der ske det. Og når man så strikker et stykke, så tænker man, hvad var det? Når jeg vender den lige om, det var ben. Det tænkte jeg ikke på. Og så også fordi jeg strikker jo tit sådan, jeg kan se, at jeg har tegnet forkert der, ikke? Og det opdager jeg ikke, hvis det er på hovedet, synes jeg.
Fordi jeg jo netop også selv sidder og tegner meget. Nå. Ja, den her, der går det jo med. Og det er jo selvfølgelig vældig spændt på med den her, men jo også sådan lidt usikker spændt. Det er, at det er superwash behandlet. Og det vil sige, at den har jo ikke sine naturlige fibre. Altså de er jo blevet fjernet, blevet lukket ned for. Så den kan ikke gribe ind i sig selv. Så der er ikke noget, der kan holde på formen. Der er ikke noget, der vil filtre, når man vasker den og bruger den. Derfor er det jo, at superwash meget tit, måske nærmest altid, hvis ikke vi strikker den sammen med et andet garn, der ikke er superwash behandlet, så vokser det. Og den her, den er jo ikke strikket sammen med noget andet. Så jeg er usikker på, om den vokser meget. Men jeg må jo simpelthen bare, når jeg vasker den, så må jeg jo bare holde ind, og ellers måske lige tumble den lidt. Det siges, at det kan hjælpe på den. Jeg har strikket det her garn tidligere til børnene, og der har jeg tit strikket den sammen med en tynd babyalpaka. Den holder på det, så sker der ikke noget. Babyalpakaen er jo ikke elastisk på den, eller ja, den har jo sin fiber, der griber. Ja, nok om det. Så har jeg jo gang i noget andet, der hænger derovre. Og det er, jeg har fundet ud af, at det er en designserie til mig selv. Jeg kommer ikke til at udgive noget. Det tror jeg aldrig, jeg kommer til. Det er lige meget. Selvfølgelig inspireret af Lene Lærke Bagger. Altså det kommer vist ikke som nogen overraskelse, at det er hendes inspiration. Men det er jo i mange år, at hun har lavet det her, og at når man kan strikke, som jeg kan, uden opskrift, og ved mine mål og så videre, så er det ikke så svært at gå til. Jeg har lavet den her, det hedder en Hippie Pippie Power trøje. Og jeg tror, det bliver lidt sådan noget, jeg skal arbejde med i år. Jeg siger ikke, det skal være en serie, men at jeg laver, at Hippie Pippie Power bliver noget, jeg vil arbejde med. Jeg siger det ud fra, at Halfdan, mit kære barnebarn på 4 år, er fuldstændig begejstret. Sådan en vi også have mormor. Jeg siger, vil du have sådan en? Er det ikke for vildt? Er det ikke for meget? Nej, det vil han gerne. Nå. Og så, altså det er jo rester, og det der ligger her, det sorte, det er det er den her alpaca bouclé, som jeg havde noget tilbage af fra min kjole, som jeg strikkede i efteråret. Jeg tror, jeg havde 4 nøgler tilbage, og det skulle sådan ligesom være bunden i det her. Og hele konceptet med den her serie er jo, at jeg skal bruge rester, men jeg skal også bruge de der gode rester. Altså det vil sige, hvis jeg har noget, altså nu er det en sorte der, så er den bund, og så styrer jeg det. Og så har jeg det jo sådan, at vi skal prøve at passe på med ikke at blande plastik og de rene tekstil, altså uld, fibre og vegetabilske fibre. Så her, i den her serie, der er også åbenhed for at blande, fordi det ligger jo på hylderne hos os alle sammen, tænker jeg, de der mixgarner, og jeg har også nogle paljetter her, det er jo også det rene plastik. Der er også en bindetråd i den der bouclé, sjælen, som man kalder det i et garn. Det er noget, jeg tror, det er noget polyester. Så jeg har det sådan, at alt det der, som jeg har ligget på hyldene, og som jo ikke skal kasseres, for det er jo lavet, så det vil jo være endnu mere ubæredygtigt, hvis ikke vi fik det brugt. Det går i de her trøjer. Det er sådan nogle total mixtrøjer. Man må alt her. Og jeg ved godt, det kunne blive endnu mere vildt. Hippie Pippie Power. Det står selvfølgelig for, at jeg er tilbage til den tid, hvor hippierne var. Jeg har ikke været hippie, jeg var flipper. Det kom det til at hedde sådan lidt moderne, ikke? Men jeg er jo vokset op. Altså jeg er fra 65, så jeg er jo vokset op i tiden med hippie. Hair og Flower Power, og vi kunne alle de der sange fra Hair totalt udenad.
hørte den hele tiden, og Sanne Salomonsen og alt det der. Allan Mortensen og hvem de nu hed, der var på scenen og har set filmen i biografen. Hernede, heroppe har jeg lavet blomster. Sådan nogle uens designblomster kalder jeg dem. Fordi, altså hvis man går ud i naturen, så kan man sige, at en vintergæk ser ud på en måde, og en rose ser ud på en anden måde, en tulipan på en tredje måde, osv. osv. Men de er alligevel sådan meget forskellige, altså ligesom vi mennesker, så har de deres personlige særheder og egenskaber og smukheder, kønheder, eller hvad man siger. Og det har de her blomster også. Nogle af dem er så deform, så jeg tænker, de er simpelthen vokset skævt ud af deres løg, eller hvor de nu kommer fra. De har ikke fået plads til at åbne sig ordentligt, fordi der ikke var plads. Se der, den er mærkelig. Måske er det der blad kommet ud først, og så kom de andre sådan fint bagefter. Hernede har jeg strikket hjerter. Hjerter på mange måder. Nogle der ligger ned. Der er vist et indimellem, der står rigtigt. Den er også lidt skæv, den der. Ej, vi er med. Men det er jo det der hippie-pippie noget. Pippe, hun siger, du kan jo godt. Det her, det ved jeg simpelthen ikke, hvad er. Jeg har tegnet et, som skulle sådan ligge lidt på siden. Og så har jeg jo tilsyneladende strikket forkert, og det opdager jeg først for sent. Fordi, sådan der. Det er jo sådan her, vi strikker, ikke? Så jeg tænker jo, når jeg strikker, nå, men nu kom den der bue. Fint, og det går op der. Og så skete der noget her, og jeg fik ikke rettet det i tide. Der er det, jeg tænker, hvis jeg havde strikket nedefra op, så ville jeg have tænkt, det der hjerte, det ser mærkeligt ud, så ville jeg rette. Men whatever, de ligger her, de her hjerter. Og nu skal jeg hernede, er i gang med at lave starten på et forløb med noget lidt gult og lyst. Gult, lidt grønligt og med en tynd hvid. Og så skal der stå kærlighed. Ja da. Det har været ved at skrive her. Ja. Så nu er det tegnet op, og jeg har antal på, hvor mange masker de går over. Og så skal jeg lige have regnet ud, hvor meget mellemrum, for jeg tænker, der bliver nok, altså det skal stå på forsiden og bagsiden af min, ja. Og så kommer der nok lige et mellemrum, så kan jeg lige lægge et lille hjerte der, hvordan det lige bliver. Ja, og så Hippie Pippi Power. Jeg ville egentlig gerne have haft Pippi med sådan direkte. Så i starten, der lavede jeg den der Pippi-sweater, der er blevet så kendt. Der tog jeg det mønster og lagde herop. Det så tosset ud. Det duede slet ikke. Man kunne se, om det var ligesom, det skulle bare være der, så det pillede jeg op. Og så har jeg sådan tænkt meget på, hvordan skal Pippi så være med. Som Sara sagde, min datter, at der var Pippi i hele trøjen med de der farver, og det kan hun jo ret i. Men ja, det jeg overvejer, det er dernede på ærmet, måske lige her, bare lige på det ene ærme, skal være en stribe, hvor der bare lige skal stå et lille Pippi, og så skal striben være i orange og grøn. Jeg ser hele tiden de der hendes ben, I ved, der stikker op og med hendes sorte sko på. Og hvad farve er hendes ben? Jeg har været, hvor har jeg studeret Pippi og billeder og farver, og nu er der faktisk i Aalborg, tror jeg det er, jeg lige så, der er Pippi-forestilling for børn. Og alle de her søde små piger, der er inde og se den, de er klædt ud som Pippi i alle mulige afskygninger. Og det er jo forskellige farve strømpebukser, eller jo ikke strømpebukser, men ja, det er det jo i dag, men altså eller langstrømper er det jo, ikke? Så, men jeg tænker også på, med Pippi er der vist ikke sådan en regel, heldigvis for det er jo det, der er så skønt med hende, at hvis jeg nu finder 2 farver, jeg bare synes, der kører godt, eller 3, så lægger jeg dem og skriver Pippi, bare sådan lige her. Det kunne være fint. Ligesom der er mange, sådan, hvis de siger, jeg vil
ikke tatoveres meget, men jeg har lige noget, der betyder meget, så får de det lige tatoveret her, eller sådan, så tænker jeg, at Pippi kunne lige ligge der. Og så har jeg 2 ord, altså nogle ord, der skal stå her og her også. Jeg tror, det var, hvordan var det, det var håb på den ene. Jeg kan ikke huske, hvad der skal stå på det andet. Jeg har tegnet trøjen, og den ligger ikke her. Den ligger inde i vores stue. Hippie Pippi Power er sjov at strikke. Det er sådan en, jeg skal hygge mig med. Det er sådan en, jeg skal strikke en gang imellem, når der virkelig er mig tid, og ikke tv-tid, og ikke alt muligt andet tid. Nu skal jeg strikke en til halvdan. Og ideen i det er, at der skal være noget, altså der skal jo bruges nogle rester på den gode måde, på den sjove måde, sådan så striberne ligger lækkert og sjovt og godt, og nuancerer og passer sammen, som jeg synes om. Så skal der være noget mønsterstrik, altså hvad hedder det? Ja, hjerter, kærlighed og så videre, ikke? Blomster. Halvdan skal i hvert fald også blomster. Det vil han gerne. Nå. Så siger man, hvad skal du så også have? Og så vil han også gerne have hjerterne. Og det er jo fordi, han ser min. Og så sidder han og kigger på mig, og så siger han, men jeg vil også gerne have briller på. Det er simpelthen så skønt med børn, ikke? Så sagde jeg, ved du hvad? Nu tror jeg, at jeg bestemmer en ting også. Så hvad med en vaffelis? Ja, det synes han var en fed idé. Vi var jo inde og få vaffelis til, da solen skinnede her forleden dag. Den er ved at gå lidt væk nu. Det blæser helt vildt her i dag. Ja, altså, jeg skal ikke prale for meget med de der børnebørn, hvilket jeg jo gør. Men altså, prøv lige at se her. Den er god. Jeg fik også en. Jeg fik bare sådan noget mandelknas krokant på. Ja, den er fed. Jeg er nødt til at lave en eller anden form for vaffelis. Og så er det jo, at når man er barn, så kunne der stå is. Der kunne stå sol. Saftevand. Hvis det sådan er hen mod sommer, der kunne stå dinosaurus. Jeg ved det ikke. Jeg skal snakke med Halvdan om der er noget, der sådan, han meget går op i, som han gerne vil have til at stå. Som måske sådan noget power noget, jeg ved det ikke. Han er jo kun 4, så jeg er ikke lige, altså jeg er simpelthen ikke lige med i den der verden. Men det er han jo heldigvis. Så det er et projekt, der også er i støbeskeen. Og der ligger farver her. Jeg gør jo det, når jeg begynder sådan på sådan nogle projekter her. Så går jeg sådan og kigger i reolen, og så, den var god, den tror jeg. Nu er jeg begyndt at lægge dem op her, fordi det kan godt være, at han skal have lidt af den der sorte alpaca bouclé i. Fordi nu har han set den, og det synes han faktisk var cool. Eller sejt, som han siger. Og så siger han, godkendt. Men jeg skal lige have min egen færdig først. Altså den skal der jo være nok sort af. Men han kunne godt lide det der med, at der var sådan lidt fnuller. Så jeg har jo den her enormt lækre midnatssol fra Camarus i gul. Og så har jeg en her, som er... nu begynder de at rassle ud. Så har jeg en Lana Grossa. Og det er jo... Altså, den er blød som blød. Jeg har strikket en trøje i det, og den fnuller meget. Den giver jeg simpelthen videre nu til nogen, der trænger til at blive rigtig varme. Det er det er 80% merino, og det er ikke superwash fedt. Og så er det 20% cashmere, altså den. Ej, hvor er den blød. Men jeg kunne godt lige se den være sådan lidt hovedfarven, og så kommer den der på en gang imellem. Og ja. Så har vi søde lille Benjamin, som bliver 2 år til april. I sidste april, den 27. april. Og han skal selvfølgelig også have noget i Hippie Pippi Power-serien. Han skal simpelthen have lange shorts. Jeg tænker godt, der må være lidt flower power i de der shorts der. Og når jeg siger lange, så skal de vel gå lige ned over knæet. Og så skal han selvfølgelig have en cordon t-shirt til. Og der har jeg det her
økologiske sommeruld. Den her har jeg rigtig meget af. Jeg strikkede en sommer-t-shirt sidste år, som ikke klædede mig, som blev for stor, og som, ja. Og jeg har også prøvet at sælge den, det kan jeg ikke, whatever, skide være med det, den har aldrig været brugt, så jeg tænker, at nu travler jeg den op, og så strikker jeg den, fordi det er noget meget lækkert garn, og jeg synes også, det er en flot farve. Jeg købte jo farven, fordi jeg kunne lide den. Der har jeg de her to, som så bliver ligesom hovedfarven, eller den her bliver hovedfarven i hans, og så den her, fordi jeg har den, skal den indgå også, og så skal der jo også indgå andre farver. Og der skal jo så også stå noget på. Og han er jo ret vild med traktor. En traktor. Ja, så det skal der nok stå. Eller jeg ved det ikke. Jeg synes også, det er lidt træls, er det ikke det? Jeg må finde på noget. Og det, jeg har ingen problem med at finde på. Jeg skal bare være sammen med ham nogle timer, så kommer det. Han er også vild med snegle. Nu han kalder dem negl. Det er en negl. Det gjorde Halfdan også, og det var lidt sjovt. Og det var fedt. Da Halfdan blev 2 år, havde jeg strikket en trøje til ham med snegle på. Og nu går Benjamin i den og siger også negl. Så ja, verden er skøn. Så tror jeg bare, jeg kan se, at jeg snart er nået en time, og det er vist det, jeg skal nå. Eller, at det er fint. Jeg vil runde af med at sige, at jeg skal være med i Vær Top Beredt, som jeg altid er. Jeg synes, det er en skøn samstrik, og jeg har forstået på opslaget, at i år må man nærmest det hele. Det elsker jeg jo. Jeg kan ikke så ret godt lide at puttes ned i en kasse. Det kan være fint for at blive udfordret. Men sidste år var det nok lige for meget, synes jeg. Så jeg er bare så glad for det i år. Og jeg har købt hør. Ja, jeg tager det lige herovre. I sidst på sæsonen, kan man sige. Sidst på sæsonen sidste år, altså der i efteråret, der var det her, lino. Det var på tilbud ved Massine i Aalborg. Så jeg købt de her farver, og jeg har den grønne har jeg meget med. Det var sådan lidt med, fordi det var jo udsalgskarner, så der var ikke så meget af det hele, men jeg købte de her 4 farver. Og det skal jeg i gang med. Og jeg ved ikke, om jeg skal strikke i rent hør. Det er jo lidt special. Det har jo ikke noget, altså det lever jo ikke, eller hvad skal jeg sige, det er jo hørfibrene. Hør er jo en græsart. Eller, jo det er det vel. Kornart. Det er jo en kornart, altså hør, vi kender jo hørfrø. Og de sidder jo i deres små. Men så er det jo selve strået, som man hejler. Jeg vil ikke til at forklare, hvordan man gør. Det kan I gå ind og læse om, hvis I vil. Og jeg vil også gerne forklare om det en dag, hvis det er. Så skal jeg lige være lidt mere forberedt. Men jeg har prøvet at hejle hør i mine unge dage. Men det er jo vegetabilsk. Nu er jeg inde i madverdenen. Plantefiber, det var der, jeg ville hen. Der er jo ingen elasticitet i. Men det, der er så smukt og vidunderligt ved høren, når man så, hvis man får den vævet op, strikket op, med en blank overflade. Det vil sige, jeg kunne ikke finde på at strikke strukturstrik i hør. Det synes jeg ville være synd. Den skal strikkes i en helt klar, ren glat strik. Fordi så kan man koldrulle den, som det hedder. Og så står den blank og falder enormt smukt. Og det er jo fordi, at høren, altså fibrene, de bliver holdt sammen med en lim, hørlimen. Og når den er kold, og du presser den, så kommer den til at stå frem og skinne. Ja, det er fantastisk. Det var også det, der var i de gamle sengelinned. Det er jo derfor, det hedder sengelinned. Det er jo fordi, før i tiden blev sengetøjet lavet af lind, altså af hør. Det kunne vi jo lave her i Norden. Det kan vi ikke med bomuld.
Og det blev kold rude. Så det var jo så lækkert at ligge i. Jeg har prøvet at ligge i sengetøj, da jeg var barn og ung, fordi det havde min farmor. Min mor har også arvet noget. Jeg har faktisk også noget stadigvæk. Det er bare så dejligt. Det køler. Nå, det skal jeg prøve at strikke i, og jeg skal være med i, at topberedt, så jeg skal have fundet på noget med det her. Og det vil jeg slutte af med at sige. Og så vil jeg videre ud i stormvejret. Fuck, han har sagt. Her stormer helt vildt. Jeg har hængt mit gamle hippie. Ja, det er med i gruppen. Hippie Pippi Power tæppet. Det skal jeg nok lige vise jer en anden dag. Det er lang tid siden, mange år siden, jeg har hæklet dem. Det ligger inde i vores tv-stue. Og i dag er det ude at hænge og blæse alt skidtet ud. Det flyver rundt hernede bagved på min tørresnor. Ja. Jeg vil sige tak for nu. Jeg vil håbe, at I har hygget jer. Vi ses igen en anden dag. Hej hej.